Okay, jeg skal så fortælle om IT Challenge. Vi skal starte med bits. En bits er den mindste reelle enhed i en computer. Og en computer, den har enten værdien 1 eller 0. En byte er defineret som 8 bit, det vil sige en kombination af 8 1-taller eller 0'er. Tidligere var hvert alfabetbogstaverne repræsenteret af en kode på netop 8 bits i en computer, og en byte svarer derfor til den almindelige datamængde, som en enkelt bogstav fyldte med computeren. En byte er den lagerenhed i en computer, som bruges til at rumme information svarende til tegn. Byte er den omskrivning af bit. Omskrivning er foretaget for at undgå forveksling med bit. Så er der noget om internettet. Nettet og verdensomspændende netværk af computere, hvor i data kan sendes fra en computer til en anden. For at kommunikere indbyrdes skal computere overholde et bestemt regelsæt, en såkaldt protokol. Internettet er en pakkebaseret net, hvor kommunikationen omformeres til at pakke med data, som sendes fra maskine til maskine. Så er der noget om www. Når man skal ind på nettet, skal man søge efter ting, så starter man altid med at skrive www, som betyder World Wide Web. www er en server, eller en service på internettet, og på www kan der præsenteres tekster, billeder, lyde og videoer og meget mere. Så er der HTTP, det står for Hyper Transfer Protocol, er en protokol, som primært bruges til kommunikation på World Wide Web, også kaldet www. Serveren varer med HTTP-protokolkode for at angive det overordnede resultat af anmodning, og derfor typisk selve ressourcer, f.eks. HTML-dokument, eller et billede, eller en fejlbesked. Så er vi nået til HTTPS. Der findes også en HTTPS, som faktisk har samme funktion. Forskellen er bare, at data, der sendes frem og tilbage mellem dig som bruger og serveren, bliver sendt på sikker vis, altså i krypteret form. Det ses for eksempel, når du går på netbank, shopper på nettet og skal bruge dit kreditkort, kan man sige, at det bruges i de tilfælde, hvor serveren og dig som bruger må kende til de oplysninger, som afsender og modtages. Router. En router er en enhed på en computernetværk, som forbinder et antal logiske eller fysiske netværk med videresendt pakker fra et netværk til dens destination på et andet netværk i en proces kaldet en router. Man kan for eksempel kan en router bruges til at forbinde hjemmenetværket med internettet gennem et modem. Og et modem er den boks, der kommunikerer med nettet. Det er typisk den boks, som han har forbundet til din væg, eller hvor man nu har den siddende hen. Hos mange udbydere er et modem og en router bygget ind i den samme boks. Men hvis de ikke er i samme boks, kan modemet typisk intet kobles på en selvstændig router eller direkte til computeren. Som regel er det optimale dog at have en router imellem.